Forfatteren Christian Kampmann blev i aftes myrdet i sit sommerhus på Læsø. Hans ven og forfatterkollega Jens Michael Skau nægtede manddrab, men erkendte vold med døden til følge. Jeg har svært ved at gå udenfor, altså gå på gaden. Ikke? Man får en straf, og så udstår man den, og så skulle man jo papiret være fri, ikke? Og det er man selvfølgelig ikke. I mange år har jeg levet, som de 13 år, jeg var sammen med Christian, ikke har eksisteret. Og jeg ville godt have, at jeg ligesom kunne rumme alt, hvad det indebar også at høre med i mit liv. Jeg tænkte ofte på os som to drenge, der havde fundet sammen i sådan en slikbutik, eller sådan, at der var frit valg på alle hylder, og vi kunne gøre, hvad der passede os. Og var det et åbent forhold? Det var ligesom tiden, og man kunne ikke ligesom være med i det der, uden at det virkede lidt opløsende på ens eget forhold. Ikke? Hvor skal du hen? Du gælder mig. Hvor skal du hen? Der var jo ikke rigtig noget at gøre. Altså, jeg kunne bare være gået min vej. Altså, det var helt op til mig. Men jeg kunne i hvert fald mærke, at den var helt galt. Jeg synes jo, det handler om skyld og skam. Og om at leve med at have gjort noget utilgiveligt. Vores tragedie var ikke, at vi ikke kunne finde ud af at leve sammen.